købe nyt tv. Rigtig goodie tv. Jeg skal lige tjekke en gang. Hvor står det henne? Her var det. Det er en Philips. Så meget ved jeg. Og det er en 32 tommer. Og det skulle være de bedste tv her fra Bilka. Jamen ja. Det kunne bare ikke blive bedre. Vel? Nej! Hvad laver du? Nej! Hjælp dem! Kom hjem igen, mand. Så stopper vi.